Navnet mit er Astrid Olsen, og det sidste, jeg forventede den solfyldte morgen, var, at livet mit skulle forandres se for altid. Advokatkontoret var spartansk, med grå vægger og skinstoler, som udstrålte en atmosfære af formalitet. Jeg satte mig ved bordet, nervøs, mens manden over for mig begyndte at læse op farens testamente. Hvert ord, han udtalte, var en skarp kniv, som skar over familiebånd, jeg aldrig havde forestillet mig var så skøre. Da han kundgjorde, at Rafael, broren min, arvede alle familiens ejendeler og virksomheder, raste verden min sammen. Midt i smerten og svigget indså jeg, at jeg ikke passede ind i denne fortælling. En ting er stærkere end viljen til den, som er glemt, tænkte jeg. En sætning, som blev et ekko i tankene mine, som en mantra, som rungede gennem tågen af chokket mit. Advokaten fortsatte, men stemmen hans blev en fjern summelyd. Jeg var en skygge, et spøgelse blandt mindene om en barndom, som nå virkede så fjern. Hjertet mit, tungt af svig, begyndte at formes til beslutsomhed. Alle løftene Rafael havde givet, om at alt skulle blive bra, blev groteske genklang af virkeligheden. Min mor Solvej, altid på Rafaels side, havde besluttet, at det var enklest at kvitte se med den oprørske datteren. Dette øjeblikket skulle blive et vendepunkt i livet mit. Da jeg hørte ordene om forladelse, lukkede en del af mig se i en tilstand af kulde. Jeg var langt fra den sårbare og foragtede Astrid. Her var det en gnist af oprør, som havde tændt en ny plan i sindet mit. Som gründer og ekspert i digital markedsføring, vidste jeg, at livet gav mig en ny mulighed. Familiebedriften stagnerede, og jeg havde midlerne til at forandre den. Jeg bestemte mig for, at jeg ikke skulle leve i skyggen af Rafael og hans illusion om kontrol. Sinde kunne være en svaghed for mange, men for mig skulle det blive drivstoffet for forandring. For hver ar af følelsesmæssig svig, tog en ny beslutsomhed over mig. Det var på tide at analysere svaghederne i Mendes familiebedrift og lægge en plan for min berettigede krav. Testamentet var ikke slutten, det var en begyndelse. Tanken på hævn, indhyllet i kulde og strategi, tog form. Med kundskaben jeg havde, tilegnet mig gennem årene, skulle jeg begynde at bestige fjeldet, som skilte mig fra familien, som havde ignoreret mig. Jeg var klar til at gribe muligheden, som blev serveret på et sølvfat, og forvandle hver afvisning til motivation. Bordet i det rummet kunne være dækket af restene af en mørk fortid, men på det skulle jeg begynde min nye rejse. Spillet havde begyndt, og jeg var klar til at vinde. Mindet om barndommen, hvor har altid været lavet i et hjørne af sindet mit, som et støvete album, jeg har undgået at åbne. De solfyldte dage, da Rafael og jeg løb rundt i hagen til det gamle huset Vort i Oslo, virker så fjerne. Jeg husker den smittende latteren Hans, måden han lovede, at vi altid skulle være et team. Som 12-åring troede jeg, at beskyttelsen hans var uovervindelig, men etterhvert som vi voksede op, åbenbarte virkeligheden se, og jeg var i færd med at forstå, at tilliden hans havde blivet en maske. Rafael var altid favoritten. Mens jeg kæmpede for at blive set, fik han ros og kærlighed fra moren vor, Solvej. Hun så på ham med en næsten blind hengivenhed, og søgte altid at forme familiens bilde efter de standarderne, hun anså som værdige. Vi må være respektable, Astrid, sagde hun, med en stemme fuld af en stivhed som skar som glas. Jeg følte mig kvalt under denne vægten, det oprørske barnet, som aldrig passede ind i forventningerne. Hver hyldest til broren min var en ny knivstikking, i egoet mit, og det udviklede se til en brændende følelse i brystet mit, et sår, som aldrig grodede. Jeg husker en bursdagsfest, da jeg fyldte 16. Alle fætter og kusiner kom, og huset var fuldt af latter og musik. Men da jeg åbnede gaven min, en væske, som ikke var den, jeg drømte om, forvandlede det øjeblikket se til et mareridt. Rafael fik en splitter ny netbræt, og smilet hans var som et lysende stempel midt i min mørke. Gratulerer, kompis, råbte de andre, mens jeg stod i skyggen, med skuffede øjne og et knust hjerte. Årene gik, og blandt familiesammenkomster og tvungne fejringer blev små uenigheder til store sprækker. Mens de planlagde familiebedriftens fremtid, vandrede jeg på jagt efter min plads. Skolen gav mig en midlertidig flugt. Rafaels ligegyldighed over for mine akademiske præstationer bare forstærkede ideen om, at jeg måtte kæmpe for min værdi. Fra da af koncentrerede jeg energien min på at lære om markedsføring, og jeg indså gradvis min evne til at reparere det, som var ødelagt.
Jeg begyndte at forstå, hvordan dette grusomme spil, som kaldes det bedriftslivet, fungerede. Da faren, min blev syg, fik jeg et nyt perspektiv. Livets skrøbelighed bragte sandheder frem i lyset, som vi altid havde prøvet at ignorere. Hans død var prisen, jeg betalte for at ændre min plads. Og i det øjeblikket blev det klart. Rafaels og Solvejs opdrag inkluderede ikke datteren, som blev liggende igen. Der så jeg, at den union, som plejede at virke stærk, afslørte sprækker og svagheder som et krystalglas, som var i færd med at knuses. Behovet for at kontrollere familiens fortælling førte Rafael til en kontrollerende rolle, og han ekskluderede mig helt fra dialogen. Blok 2. At Decision Rafael prøvede at holde alt under kontrol, hjulpet af Solvejs konstante underkastelse. Jeg husker en middag, hvor stemningen var anspændt, og Solvej snudede se mod mig med tårervåde øjne. Du er fri til at gå din egen vej, Astrid, men vor virksomhed er hellig. Du forstår ikke ofrene, vi har gjort. Hendes udtalelse var en invitation til at give op, et forsøg på at få mig til at føle mig skyldig for at ville skinne og følge en anden vej. Men budskabet, som ekkoede ind i mig, var ikke at give op. Det var på tide at handle. Mens de lukkede sig, inde i sin egen narcissisme, lagde jeg en plan. Digital markedsføring, fremskyndede overganger og innovationer som deres gammeldags metoder simpelthen ikke klarte at følge med på. Flugten fra det trivielle blev en besættelse, og jeg var fast bestemt på at vise, hvad som var muligt. Jeg kartlagde deres tilstedeværelse på sociale medier, deres fejl, deres svagheder. Jeg vidste, at verden, vi levede i, var i ændring, og at jeg kunne skabe en bedrift, som ikke bare ville konkurrere, men sætte mit præg på en sektor, de havde glemt. Min vej var klar, og omforme hver foragt til motivation. Hvert blik bakover til et værktøj for at forme min fremtid. Kærligheden, jeg havde til Rafael, blev til strategi. Solvejs støtte blev til markedsanalyse. Og barnet, som engang bare ville blive accepteret, forberedte sig nå på at udfordre dem, som havde afvist mig. Jeg var ikke længere en tilskuer i mit eget liv. Jeg var hovedpersonen i et nyt kapitel, som jeg var i færd med at skrive. Det, som er taget fra mig, vil ikke for altid være utind for min rækkevidde. Et stille løfte dannede se på læbene mine. Mens jeg navigerede i familiens overfladiske samhandlinger, blev sandheden tydelig. Jeg trængte dem ikke. For hvert skridt voksede drivkraften. Historien, jeg nå var i færd med at leve, ville blive helt anderledes, og jeg var fast bestemt på at erobre min plads. Ikke som en forsømt arving, men som den virkelige kraften bag arven familien Olsen til syneladende havde glemt. Sinnet, som kokte ind i mig, havde blitt en kraftig motor, og min beslutsomhed var nu urokkelig. Med testamentet fortsat friskt i mindet, vidste jeg, at det var på tide at handle. Det første skridtet i planen min var klart. At undersøge Olsen-familiens arv grundigt. Hvis selskabet var på randen af kollaps, trængte jeg at forstå hvorfor. Jeg bestemte mig for at bruge sociale medier som udgangspunkt. Med et skarpt blik og et analytisk sind dykkede jeg ned i selskabets nettilstedeværelse. Det ville ikke være vanskeligt at afdække svaghederne, som Rafael og Solvej prøvede at skjule. Som ekspert på digital markedsføring havde jeg et arsenal af værktøj at ligge med. Gennem analyseprogrammer og rapporter kunne jeg kartlægge selskabets digitale ydelse og afdække afgørende information. Analysen begyndte med reklamekampagnerne selskabet havde lanceret de sidste månederne. Med et klik testede jeg frustrationsarmbåndet. Dataene viste dårligt målrettede kampagner, lanceret på fejl tidspunkter. Engagementet var synkende, og manglen på innovation var åbenbar. Hvordan kunne de lade dette ske, tænkte jeg, mens jeg studerede de afslørende tallene. Selskabet, som engang var en reference, var i færd med at blive forældet under min brors ledelse. At snakke med nogen tidligere kolleger i branchen fik ordet Rafael til at fremkalde nøling og ubehag. En tidligere medarbejder sagde, "Du ved hvordan. Han er, Astrid. Altid egoet først." Denne udtalelsen skar som en kniv, men fungerede også som en advarsel. Rafael var ikke bare broren min, men en slu modstander, som forsvarede sin position med næb og klør. Jeg brugte kontakterne, jeg fortsat havde med nogen af dem til at samle ind data. Efter flere samtaler begyndte et mønster at dukke op. Rafael havde blivet en polariserende figur, en modvillig leder.
Med støtte fra nogle kolleger, som foretrak at holde afstand fra hans autoritære væremåde, begyndte jeg at kartlægge hans fejlagtige beslutninger. Med denne informationen begyndte en mere konkret plan at tage form. For hver opdagelse blev billedet klarere. Selskabets tilstedeværelse på sociale medier var i nedgang, og interaktionerne virkede kunstige, næsten påtvungne. At observere dem var som at se på en rusten maskine, som kæmpede mod tiden. Det var på tide at skabe en strategi, som ikke bare ville overgå dem, men gøre dem forvirrede. Jeg fokuserede på en central idé. Jeg trængte at vise den menneskelige side, som Mendes-selskabet havde glemt. Jeg begyndte at udarbejde en strategi, som ville inkludere rørende videoer, engagerende indlæg og en blog for at fortælle inspirerende historier om overvindelse. Alt ville blive gjort med sigte på at skabe dybe forbindelser med publikum og genoplive et image, selskabet engang havde. Det ville ikke være nok at konkurrere. Jeg ville destabilisere dem. Et af hvert, som jeg dykkede dybere ned i forskningen dukkede svaghederne i billedet Rafael og Solvej prøvede at beskytte op til overfladen. Hvis tilliden havde forsvundet mellem dem og deres publikum, kunne jeg genvinde den på en innovativ og virkningsfuld måde. Og i løbet af mine ensomme kvælder med arbejde, forvandlede jeg frustrationen til en strategi. Jeg forskede på indholdsmarkedsføring, sociale medier og konkurrenceanalyse. Dette var ikke bare et job, det var en mission. Hver data jeg samlede, hver idé som dukkede op, øgte visheden om, at billedet var i ændring, og at jeg ville være agenten for denne ændring. Fra dette punktet begyndte alt at tage form. Jeg skabte en skitse for hver video, hvert sociale medier indlæg, hver blog, en fortælling, som snakkede direkte til forbrugeren og genspejlte det, som havde blivet glemt. Ved at bruge ægthed og innovation ville det, som blev skrevet, være mere end et hævn. Det ville være byggingen af en fremtid, der jeg ville blive anerkendt. Når det gælder min beslutsomhed, har svage intentioner ingen plads, sagde jeg til mig selv midt i grafer og lister. Familiens overfladiske interaktioner blev ubetydelige i møde med det enorme potentialet foran mig. Pladsen, som blev nægtet mig, skulle erobres med strategi og intelligens. Og førte hvert skridt mig nærmere realisering af drømmen min. I familieselskaber var jeg bare en fremmed, men snart lå kortene på bordet. Og når tiden kom, skulle jeg bruge alt, jeg havde lært til at lancere min egen bedrift. Ikke som en forsømt arving, men som en kraft, som skulle blive anerkendt i segmentet familien Olsen, tilsyneladende havde glemt. Fortællingen var i færd med at ændre og jeg var bare i begyndelsen. Jeg er på en vej uden retur. Beslutsomheden i hjertet mit pulserede som en metronom, og for hver dag som gik, spirede nye data og afsløringer som blomster på en eng. For hver analyse, jeg udførte på Olsen-selskabet, blev det tydeligere, at bag facaden, som blev præsenteret for publikum, lå en nedgående arv. Rafael og Solvej troede, de kunne opretholde overlegenheden med strategi, men min ustandslige søgen efter information var i færd med at ændre spillet. Med den kundskaben inden digital markedsføring, jeg havde tilegnet mig, brugte jeg en række markedsanalyseredskaber for at tyde hvert træk fra familiebedriften. En platform for scanning af sociale medier afslørte et bekymringsfuldt mønster. Indlæggene blev stadig sjældnere, og når de dukkede op, blev de ofte ignoreret. Dette var et vindue, som åbnede et tegn på, at selskabet ikke bare svigtede i at koble til publikum, men også havde mistet tilliden til kundene sine. Kommentarerne på indlæggene afslørte misnøje, foragt og til og med vitser på bekostning af mærkevaren. Jeg fulgte med på hver mindste omtale, hver tilbagemelding og konverterede hver af disse observationerne til afgørende data. Var det en dag, jeg opdagede en bruger, som skrev, "Hvad skete med Olsen?" Det var en reference, og nu er det bare en vits, de som fortsat bryder om, hvad selskabet kunne have været. Et internt perspektiv ville være det, som fik mig til at triumfere. En tidligere medarbejder, Per, som nå jobbet i et konkurrerende selskab, bestemte for at hjælpe mig. Da jeg mødte ham, forstod jeg, at Rafael var overarbejdet. Vægten af at administrere selskabet havde uden tvivl faldt på skuldrene hans, men i stedet for at søge innovation, klamrede han til metoderne, som havde givet succes i fortiden, men som nu var tydeligt uddatede. Dette gjorde selskabet sårbart, og jeg var i færd med at udnytte denne sårbarheden. Astrid,
Jeg ved ikke, om dette er den bedste vejen, men det kan være nyttigt for dig. Olsen-selskabet lægger ikke mærke til markedets behov. De isolerer C i sin komfortzone. Det er på tide, at nogen rister dem op, så Per og så mig ret i øjnene. Det var øjeblikket, jeg trængte, en opmuntring, som pressede på mit ønske om at lykkes. Jeg gjorde en grundigere undersøgelse af konkurrenterne, specielt dem som udmærket sig inden innovationer. Ved at studere deres praksis, lagde jeg mærke til en øgende trend, som brugte mye mere visuelt og inkluderende indhold. Forbrugerne ønskede engagement, ikke et fjernt selskab, som bare lancerede vage produkter. Med disse indsigtene begyndte jeg at planlægge en række innovationer for min fremtidige kampagne. Jeg forstod, at en del af det, jeg trængte at tilbyde, var et nyt koncept for selve mærkevaren. For at fremkalde en betydelig ændring, ville en nytolkning være afgørende. Hvis Olsen skulle slutte at være en vits for forbrugerne, måtte det genoprette sine oprindelige værdier og fæste C i hjertene til kundene, og samtidig var det de, som sandsynligvis ville være villige til at forlade Rafael og Solvej, akkurat som jeg. Jeg begyndte at bygge en omfattende plan, som inkluderede imponerende videoer, vidnesbyrd fra fornøjede kunder og samarbejde med influencere, som allerede havde taget afstand fra Olsen. Jeg skabte detaljerte personas for at bedre forstå, hvordan jeg skulle nærme mig kommunikationen, og planlagde indlæg, som ville fange essensen af, hvad mærkevaren kunne være. Etter hvert som dagene gik, voksede min følelse af myndiggøring. Jeg sluttede at være en tilskuer. Jeg var i konstant bevægelse, eksperimenterede med nye idéer, og selv de dagene selvtilliden vaklede, holdt ønsket om at forandre mig fast. Følelsen af, at jeg kunne forandre alt, gjorde mig stærkere for hver ny indsigt, som dukkede op. Det, som motiverede mig, var friheden, jeg havde til at forme alt dette på min måde, uden de familiære båndene, som så længe havde holdt mig fanget i mørket. Dagen, jeg lancerede mærkevaren min, skulle blive dagen, jeg omskrev historien min, for hvert råb og hver kritik, jeg havde modtaget. Kvelden før lanceringen af den endelige undersøgelsen var præget af angst, men mere inden nogen gang var jeg klar. Med en forberedt præsentation præsenterede jeg idéerne og konceptene mine for en lille gruppe investorer. Præsentationen, som jeg havde udviklet nøje, dækkede alt, jeg havde lært og opdaget, hvad Olsen gjorde galt, hvad markedet ønskede, og hvordan jeg kunne være svaret. Reaktionerne var øjeblikkelige. Det var et glans i øjnene deres, da de indså, at til trods for skyggen Rafael og Solvej havde kastet over selskabet, fandtes det håb der. Med det begyndte gruppen at diskutere finansiering, og jeg så mig selv med et næsten færdigt projekt, endelig i gang med noget, som kunne ændre fortællingen om livet mit. Midt i al den nye euforien. Det, som trængtes, var handling. En ubøjelig vilje med en veludtænkt plan og et klart mål for øjet. Sandhedens time nærmede sig, og jeg var i færd med at gøre det, som før virkede umuligt. Olsen-koncernet ville ikke have en anelse om den forestående undergangen. Og jeg ville være drivkraften bag forandringen. Et navn, som ville blive stående, ikke bare som arving, men som skaberen af en autentisk og fornyet arv. Dagen for lanceringen af kampagnen min var endelig her. En blanding af angst og spænding skyldte over mig, mens jeg gjorde mig klar til at præsentere visionen min for verden. Jeg var fuldt klar over, at dette var chancen min til at omskrive ikke bare min egen historie, men også fortællingen om mærkevaren. Jeg var i færd med at introducere i markedet. Siddende i et lyst rum, med en projektor foran mig og lyden af mumlende investorer bag mig, tog jeg et dybt åndedræt og svejbede blikket over publikum, som betragtede mig opmærksomt. Atmosfæren var ladet med forventning, og jeg kendte en bølge af adrenalin, noget jeg ikke havde følt siden faren min døde. Jeg så på de kendte og ukendte ansigtene, som ventede på idéerne mine, og i det øjeblikket greb et voldsomt ønske om anerkendelse mig. Tak for, at dere er her i dag. Lad os gå ret på sak, begyndte jeg, stemmen min fast til trods for skælvingen i de første stavelsene. Hjertet bankede, men sindet var fokuseret. Præsentationen, jeg havde forberedt, var ikke bare en opsummering af svaghederne i Olsens arv, men en fængslende vision om, hvordan jeg tænkte at ændre billedet. Den første delen af præsentationen tog for se de åbenbare fejlene i den gamle familieledelsen.
Den præsenterede data, som viste nedgang i engagement og negativ opfatning af mærkevaren. Tallene talte for sig selv, og jeg viste dem frem, som en kunstner viser frem sit mesterværk. Her er beviset på, at et stærkt mærke kræver mere end bare at være til stede i markedet. Det kræver autenticitet og tilknytning, fortsatte jeg, og viste sammenligninger med strategierne til konkurrenter, som gjorde det bra. Investorerne begyndte at læne sig frem, tydeligt fascinerede. Min forklaring på, hvordan mærkevarer, som ville overleve, måtte tilpasse se den nye digitale verden træffe en nerve hos dem. Jeg snakkede om historiefortælling, vigtigheden af at bygge en ægte dialog med forbrugerne, og hvordan man kunne lage en kampagne, som brugte disse strategierne for at genoprette forbindelsen med publikum. Men jeg var også klar over, at jeg måtte gå længere ind dataene. Jeg måtte røre ved hjertene. Olsen er ikke bare et selskab. Det er en idé, en arv. Jeg gjorde en pause og observerede hvert udtryk blandt dem, som lyttede intenst. Og denne arven kan genoprettes med en ny vision, et friskt blik, som forvandler dette mærkevaren til et synonym for innovation og relevans. Jeg præsenterede det nyskabende projektet MIT med entusiasme og klarhed. En digital platform, som integrerede teknologi, fællesskab og kreativitet, og bragte frem det, som virkelig betød noget for folk. Forlaget begrænset, se ikke til enkle produkter. Det handlede om oplevelser, følelser og en ny måde at forholde sig til publikum på. Jeg snakkede om effektfulde videoer, engagerende indhold og relationsbyggende kampagner, som ville bringe Olsen tilbage til hjertene til forbrugerne. Det er på tide at genoprette essensen af Olsen og gøre det til en del af hver kundes liv igen, erklærte jeg, og leverede afslutningen med overbevisning. Jeg er klar til at lede denne forandring og genopbygge den tabte tilliden. Efter præsentationen blev det stille i rummet. For et øjeblik så tiden ud til at stoppe op. Men snart begyndte applausen at lumme og fyldte rummet med så mye kraft, at hjertet mit næsten begyndte at banke igen, men nu af en helt anden grund. Investorerne viste entusiasme. Et tydeligt tegn på, at budskabet havde gått hjem. Da jeg så på ansigtene, som før virkede fjerne, så jeg nå håb og vigtigst af alt støtte. Vi begyndte at diskutere de økonomiske detaljerne, og det tog ikke lang tid, før vi begyndte at danne en alliance, som jeg troede ville blive afgørende for mærkevarens genfødelse. I dagene, som fulgte, samlede teamet vort se for at begynde transformationsarbejdet. Jeg begyndte at tage min plads og omstrukturerede prioriteringene, som Olsen havde ignoreret. En blev hver idé og indsigt, jeg havde fået tidligere, en del af en ny fortælling. Mens kampagnen tog form, klarede jeg ikke at undgå en blanding af angst og glæde. Det var en total omvæltning i forhold til alt, jeg havde oplevet før. I nye samtaler og møder, og selv over for mine nye investorer, var jeg en ny Astrid, stærkere og mere modstandsdygtig. Men med væksten af det nye mærket kom også splittelsen. Information begyndte at dukke op om reaktionerne fra moren min og Rafael. Begge var klar over den øgende populariteten til kampagnen min, og modstanden begyndte uundgåeligt at tage form. Rafael prøvede at nedvurdere det nye selskabet MIT, og antydede, at jeg ikke havde nok erfaring. Hvad ved du om virksomheden hvor, Astrid? Du er ikke en del af den. Vi ved alle, at data kan lyve, sagde han med en skarp tone. Ordene hans ekko i, tankene mine, men samtidig nærede de beslutsomheden min. Afhængig af sin familiære indflydelse, viste han nok engang sin frygt og usikkerhed. Sandheden var, at jeg ikke bare havde begyndt at udfordre hans autoritet, men også viste verden, at det var mye mere i Olsens arv, end han nogen gang ville indrømme. Et af hvert som Mendes nye kampagne begyndte at få fodfæste, øgte spændingen mellem mig og familiens gamle ledelse. Mine modstandere var noget, jeg delte etternavn med, stadig mere forankret i uddaterede traditioner, mens jeg dukkede op som en innovationskraft villig til at udfordre status quo. For hver post, som blev publiceret, og fik positiv respons, følte jeg, at vinden snudede i min favør. Men som forventet, blev ikke Rafael en passiv tilskuer. Misfornøjet med at se sin indflydelse aftage, lancerede han en serie angreb på sociale medier, ikke bare nedvurderende mine initiativer, men også antydende, at min ungdom og mangel på erfaring gjorde mig uskikket til at lede mærkevaren. Hvad ved du om vores virksomhed, Astrid? Du er ikke en del af den. Vi ved alle, at tal kan lyve, gentog han i en direkte sending,
hans ondskabsfulde tone rungende som et varselsskud. Disse ordene, selvom de var udfordrende, bare styrkede min beslutsomhed. Det var tydeligt, at Rafael viste sin egen frygt og usikkerhed. Hans afhængighed af familiens indflydelse blev åbenbar. Han indså ikke, at han bare forsejlede sin egen undergang. Som svar lancerede jeg en serie sociale mediekampagner for at fange forbrugernes stemme og engagere lokalsamfundet. Mendes. Da historie møder innovation, blev vort slagord. Jeg vidste, at hvert steg i kampagnen var afgørende for at genopbygge mærkevarens omdømme og genoprette forbrugernes tillid. I alle interaktioner prioriterede jeg dialog og relationsbygning, noget Rafael aldrig ville våge at gøre. Etter hvert som Mendes' nye identitet fæstede sig, følte jeg en forandring, ikke bare i markedet, men også i min egen essens. Jeg var ikke længere den oversætte arvingen, men arkitekten bag en ny arv. Bedriftens fremtid var endelig i hænderne på nogen, som virkelig brød se om dens formål. Jeg vidste, at jeg måtte lede min vision fremover og møde alle, som undervurderede min styrke, og afsløre, at ingenting var stærkere end viljen til den, som er glemt. Den store udfordringen kom, da jeg begyndte at planlægge en lokalsamfundsfestival for at fejre den nye Mendes. Med aktiviteter, som ville forene forbrugere og mærkevarer, planlagde jeg en begivenhed, som ville demonstrere den nye filosofien om, at det ikke bare handlede om salg, men om oplevelser. Ideen var at gøre Mendes til et navn, som folk forbandt med sine egne livshistorier. Festivalen ville blive den perfekte scene for at vise dette og knytte mærkevaren til lokalsamfundets ånd. På den anden side satte ikke Rafael stille. Han brugte sin traditionelle retorik på et branchemøde for at forsøge at miskreditere min nye tilnærming. En arv kan ikke ændres over natten, proklamerede han, hans foragtelige tone rungende i salen, som om han forsøgte at samle støtte. Men ligevel begyndte forandringens vinder at blåse i min favør. På festivaldagen var hele teamet opstemt. Stedet var fyldt med energi og forventning, med produktboder, mat og selvfølgelig musik, som begejstrede publikum. Mens jeg talte til mængden, i minutterne før arrangementet, så jeg rundt mig og så både kendte og nye ansigter, og en bølge af emotioner skyldte over mig. Hold fast i nåtiden og hold øjnene på fremtiden, mindede jeg mig selv om, dette var den vigtigste vejen. Men som forventet dukkede Rafael op uventet og spændt. Han bestemte sig for at prøve og overskygge det nye billede, som var i færd med at dukke op. Mendes må huske sine rødder, ikke miste se i modernistiske drømmer, råbte han arrogant, mens han forsøgte at kapre publikums opmærksomhed. I dette afgørende øjeblikket kunne jeg ikke lade denne provokationen ødelægge alt jeg havde bygget. Jeg tog et dybt pust, prøvede at holde roen, og med et smil på læberne svarede jeg fra afstand. Rafael, Mendes er ikke her for at glemme sine rødder. Vi er her for at vise verden, at tradition og innovation kan sameksistere, svarede jeg, min stemme rungende fast over publikumsspråk. Mængden svarede med varm applaus. Energien fra de støttende forbrugerne var fortsat mærkbar, og begejstringen i luften blev smitsom. Rafael protesterede, men vinden havde allerede snud. Hans modstand mod forandring blev mere og mere en isoleret reaktion. Festivalen blev en rungende succes, og den vibrerende energien i luften gav nyt liv til Olsen. Mærket begyndte at resonere som et symbol på fornyelse, og jeg følte, at jeg ledede en revolution, som gik langt ud over produkter. Historierne til kundene flettede sig sammen med Olsens fortælling, og de købte ikke bare, men genoprettede forbindelsen til en arv, som virkede glemt. Imidlertid fortsatte modstanden fra Rafael og Solvej. Spændingen i familiemøderne blev uudholdelig. Solvej var tydeligt fortvilet og forsøgte desperat at mejle den voksende splittelsen. Astrid, du kan ikke ignorere det Olsen altid har repræsenteret. Vi mister essensen hvor, sagde hun. Stemmen hendes pragede af bekymring. Men denne gangen holdt jeg en fast holdning. Det var et voksende fællesskab af støttespillere, som troede på den nye visionen til Olsen. Mærket havde blivet mere end bare tal. Det var nu stemmen til en ny generation. Jeg var bestemt på at tilpasse kommunikationen hvor til værdierne som balancere tradition og innovation og bevise, at Olsen kunne genopfinde sig selv uden at ofre røddene sine. Blandt fremskridtene kom ideen om en ny kampagne kaldt Olsen Vore Historier. Målet var at fremhæve kundernes oplevelser og vise,
at vores personlige forbindelser var kernen i mærket. Gennem videovidnesbyrd ville kampagnen hædre historierne kundene havde med Olsen, og bevise, at fortid og nåtid kunne sameksistere. Festivalen, vi organiserede, ville blive en milepæl for lanceringen af denne nye kampagne, og spændingen i teamet var håndgribelig. Hver enkelt involveret var forpligtet til at gøre arrangementet til en fejring af den nye Olsen og den samspil med kundene. Jeg blev målløs af at samle alle rundt et enkelt mål. At bygge en ny virkelighed, som genspejlte os alle. Likevel, i sit forsøg på at miskreditere den nye tilnærmingen, begyndte Rafael at komme med ondsindede kommentarer om Olsen og antydet, at ændringen forvrængte selskabet. Det, som allerede fungerede, bør ikke ændres bare for et publikum, som ikke engang bryr se længere, proklamerede han i et familiemøde. Hans foragt blev stadig mere tydelig, men modstanden mod hans syn voksede. På festivaldagen var atmosfæren fuld af forventning. Opløftende musik rungede, mens folk samlede sig rundt bodene, delte latter og historier. Energien var smittende, og mens jeg så på al denne samhørigheden, indså jeg, at jeg endelig gjorde drømmen til virkelighed. Men umiddelbart efter åbningen gik Rafaels ankomst til arrangementet ikke upåagtet hen. Han nærmede sig scenen, et smil på ansigtet, men blikket hans afslørte fjendtlighed. Han forvandlede øjeblikket til en platform for at gentage budskabet sit om tradition og modstand. Hvordan kan vi gå videre uden at anerkende, hvem vi egentlig er, sagde han. Retorikken hans forsøgte at skabe splittelse og tvivl. Jeg samlede mod og gik op på scenen, og med et smil til mængden afbrød jeg hans tale. Rafael, Olsen forlader ikke røttene sine, men tillader sig at vokse. Ved at hædre fortiden, hvor bygger vi en fremtid, vi alle kan dele. Olsens sande styrke ligger i os alle, i vores historier, erklærte jeg, og mængden svarede med applaus og opmuntring. I dette øjeblikket forandrede atmosfæren se. Rafael, over for mængdens afvisning, indså, at talen hans ikke fandt genklang der. Fællesskabets støtte, modet til at forsvare det, som var bygget, fik mængden til at forenes under et fælles mål. Festivalen fortsatte, og de delte historierne blev hovedpunktet i arrangementet. Hvert vidnesbyrd viste, hvordan den nye Olsen ikke bare var en kommerciel enhed, men et samfund af levende og pulserende stemmer. Da arrangementet blev afsluttet, var følelsen af tilhørighed klar. Olsen havde blivet mere end et produkt. Det var nu en vigtig del af livet til hver enkelt involveret. Reflekterende over rejsen, mens jeg betragtede folkemængden, følte jeg mig tilfreds. Tiden for at være glemt var over. Jeg ledede en bevægelse, som ærede familiearven, men samtidig bragte håb og innovation. Når var det på tide at fortsætte at gå fremover med selvtillid, og jeg var endelig klar til at omfavne en ny virkelighed og konsolidere Olsen som en levende kraft i markedet og forene tradition med kreativitet uden at give slip på vores værdier. Og slik lød fremtiden lovende, fuld af muligheder, som jeg var fast bestemt på at udforske.